Det rasler i løv af Valdemar Rørdam. Det rasler i løv, og det busler i krat. Det piper og fløjter fra rogrønne højder. Nu bygger fuglene rede. Der skriges og kriges og kurer så fris i det solede diges knoprøde ris. Nu bygger fuglene rede. Det blæser, det blæser, men luften er lun. Småfuglene fanger de flyvende duen. Nu bygger fuglene rede. Det smutter, det glimter af hastige vinger. Luften er levende, skælver og klinger. Nu bygger fuglene rede. Så fattig er ikke den fattigste fugl. Den fejrer dog våren. Den ved dog et skjul. Jeg, hvor skal jeg bygge rede?